Her står Peter Bruun. Han er bedst kendt som Peter Gravør. Har stadig forretning på Ormslevvej i Viby. Aarhus Gravørteknik. Hans forretningsruder har ikke været vasket i 25 år, og udstillingen er den samme. Hans maskiner er mere end 60 år gamle. Jamen, de der maskiner, det er jo lidt såkaldt lidt ældre gravørmaskiner, som ikke rigtig er noget i brug med i dag, fordi det er lidt, i dag kommer det over til computermaskiner. For 30-40 år siden, der havde vi meget travlt, så der skulle vi have hver sin maskine. Der kunne vi faktisk ikke undvære. Altså, der skulle vi have tre maskiner. Vi var faktisk tre mand på et tidspunkt. Og hvad var det, I lavede for de her maskiner? Kan du lige vise? Ja, der graverede vi til deksler til elindustrien, kontakter og sådan noget og alt muligt. Hvad er det, der er nu i maskinen her? Det er det skrifttype, man sætter op, og så graverer man. Man følger med en følelse af. Før stift her. Og så kommer der en fræser ned, hvor de graverer i. Og så kan man stille størrelsen på de arme her. Nu skal jeg gravere sådan en ting som sådan et flag her, ikke? Som er spændt op. I dag er jeg pensionist. Jeg skal bare 10. gå med noget, så jeg har ikke mere end en halv time om dagen, hvis der er sådan. Mere har jeg ikke. Det er fint nok. Jeg bor samme sted. I gamle dage jeg havde klipper og bukkemaskiner og fræser og drejebænge nede i kælderen. Og det er jeg solgt fra i dag, fordi når jeg ikke bruger mere. Det er lidt gammeldags. I dag der bruger folk jo mest computer. Lasergravering og computer, hvor man går ind på computeren og skriver, hvad der skal graveres, og graverer den automatisk stil. Og den rate, der hænger på væggen, ved du hvad? Den spiller hver dag. Og den købte jeg i 1964, da jeg havde en maskot, og det var beregnet sendt ind i bilen, og den er sendt hver dag. Så jeg kan bare anbefale Philips, du. Hans kone lavede udstillingen i vinduet for 25 år siden. Hverken ruder eller udstilling er der rørt ved. De har været på punkteret nok i 20-25 år. Og jeg vil ikke lave noget ved, for ved det hvad, når jeg sælger det her, så bliver det alligevel lavet fuldstændig om. Det bliver sat ind for, ja, 25-30 år siden, og det står der stadigvæk. Det er de samme ting, der står i? Samme ting, og der er masser af støv på, så det er helt antikvarisk. Ja. Og det der, det er også hængt på i 30 år på væggen. Folk skal være et eller andet på væggen. Det er jo altså, det er 46 år, godt og vel, det er mange år sådan sted. Og det er det, der er jo ikke noget at lave mere i dag, det er klart. Og jeg er heller ikke interesseret i det her for mig, tværtimod. Så lidt som muligt i dag.